forreste kører, og den bageste han sidder bagved, enten med en pistol, eller også med sådan en stor machete. Og så kører de op på siden af folk, ofte vågne faktisk, og så får de chokblikstrøm. De kører en god gerning som noget af det første om morgenen. Men de munke, de udsætter sig selv for virkelig stor fare, når de færdes på vejene ned i de 3 sydlige provinser. Hvorfor har vi den ballade? Det er fordi, dernede er der en del muslimer, som mener, at de 3 sydlige provinser skal høre til Malaysia. Hvad de vil have, det er olieplantagerne, gummiplantagerne. Der er olie i undergrunden, der er gas i undergrunden dernede, der er altså penge i de der 3 provinser. Og det er jo i bund og grund det, de slås om. Men thailænderne vil ikke give sig. Der bor jo, nogenlunde 50-50. Så de giver bare tilbage samme mønt. Når en munk slår ihjel en dag, så skyder de en uden for en moské dagen efter. Og det er noget farligt noget, og det er ikke til at forlæse på. Det farlige ved snøen, det er, at sandbanker, der ligger nede i vandet, der flytter sig. Jeg har sat på, at kaptajnen har været afsted en gang i dag, og nu så sejler vi ikke så stærkt. Hvis man rører ud, så er bunden jo der. Så båden ikke være meget dybere end lige høje. Så højt kan det ikke gå for os. Så nu har vi Buddha-skulpturen oppe i træerne oppe på toppen af bakken, der ligger der et tempel. Og det har altid været et vandfartstempel. De har samlet penge langs og gennem årene, så de har fået råd til at lave de her fantastiske monumenter. Så der er et skib, og når nu floden begynder at stige vandstanden, stiger når alt sneen op i Kina, den smelter og regnen begynder at komme, så skal det jo så se ud som om skibet også ligger på vandet. Så de der hytter, der står derinde, så kommer det jo fordi han har hjælp på. Så det er samme årsag, vi skal have så hurtigt både ligger sig. Thailænderne er helt vilde med at spille, men det er ikke lovligt at spille på spillecasino. Der findes ikke spillecasino i Thailand. Så lige så snart man er uden for landets grænser, ved at så her i Burma, ved at så her i Kambodja, men også har vi ikke fået spillecasino endnu. Så Burma laver sig et besværligt land, og besøger det meget smukt land, med mange høje bjerge, meget på Lanaka nede. Der er lavet slag, og som Thailand, som er den videre cirkel igen. Og her kan se, hvor fint de har lavet. Forskernes sige forslag på bagsøgtiden, det er det. Og så er der mere, så er det om morgenen, og så midt på dagen, så håber de på, der er noget i det. En sejltur på Mekongfloden, som her danner grænsen mellem Thailand, Burma og Laos. Måske bliver man fristet af et sommerhus. Jeg kan ikke love det, før jeg har set noget. Men det skal nok være med at blive godt, hvis vi så bare kan lokke nogle mennesker ned, så kan få nogle af pengene med, men det er en god idé. Tilbage, hvor vi kom fra.
Her i byen Mae Sai, som er det nordligste punkt i Thailand, er der godt gang i handelen. Men husk at prutte om prisen. Nå, jeg skal ned og købe cigaretter. Så ja, der er en købmand i nærheden. Hvordan? Var det noget med ristede kastanjer? Eller hvad med en pose flæskesvær? De får ikke meget. Yeah. You mean by 10 kilos? Mấy là đại xuyên này. This. Ryster meget, Ole. Tror du, den kan klare det? Fuldstændig vildt. Jeg ved ikke. En farvestrålende påklædning. Det er forskellige skøer. Ja, det er jo ligesom...
Begyndelsen til en riskost er hængt til tørre. Lên tiêu cái đấy lá lù. Tiêu cái đá là vào. Không à. Hello thao. Tiêu. Slik til børn. Ja. Det er buono. Der er blomstring i kaffebusken. Det er 3 butikker i byen. Ja, tag der. Bare tag med billeder, så frem det.สอบสักถึงท่านเรียบร้อยก่อนที่จะออกจากห้องน้ำด้วยค่ะแล้วก็ขอเรียนท่านที่สูบบุหรี่ทุกท่านด้วยนะคะถ้าหากว่าท่านเข้ามาในจุดของบริเวณวัดแล้วขอความกรุณาท่านที่สูบบุหรี่ทุกท่านให้ลดการสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดด้วยค่ะเพราะว่าภายในวัดSom revet ud af en Disney-film står dette drømmeagtige tempel mod den blå himmel og spejler sig i de kunstige søer fyldt med store krabber.
farve er jo ikke beskyttet. Det er ligesom nogle zoomballer. De er nede og zoomer. Så kan du godt lige smile lidt hen til os, ikke? Med det flotte hvide tempel. Ja, det er virkelig fantastisk. Hvis du falder bagover, bliver du et af fiskene. Så skal vi lige have fruen med også, ikke? Ja, det er helt fantastisk også med det gule der. Sådan der. Nu har jeg været hele vejen rundt. Så. Ej, det er utroligt. Det er en kunstner, der har tjent mange penge på sine malerier, som er idémand, arkitekt og finansiel giver til byggeriet. Og der bygges fortsat. Det er prøv. Virkelig på en eller anden måde. Jeg synes også, det er jo fanden, at der er så mange penge. Og lige er vi oppe og se nogle i skuer med bliktagen.